Jeg ved ikke, hvorfor de skrev Peter. Så kan jeg se, at det er også til sidst. Richard, du blev bare siddende. Hvem har hammeren? Hammeren, stop. Hammeren. Jeg lægger der, så hent den da. Folk, de kan bare hygge sig. Den eneste, der laver noget, det er Richard. Hvad de har lavet her? Det har jeg ikke, det var godt til. Den flaske, jeg har taget, det var bøjet her. Den duede ikke. Den jeg har taget, det var bøjet her. Det duede ikke. Mikkel, skal der ikke vand i den der? Eller påfylde noget vand i igen. 14 også. Mathias, er der ikke lidt mere vand i, end der skal? Ja. Vi skal på en faldskærm i jeres. Jeg ved godt, om jeg Frederik ikke griber den. Peter, jeg håber, det bliver noget af det. Ja, det kan være sjovt. Den kan ikke gå tæt. Se Lille, før når vi gik på toilettet, så trak vi snoren bagefter. Nu har du lov til at trække snoren. Shit, det var ærgerligt. Der lå der nogle flere flasker derop, så skynd jer op og hent dem. Så sæt dem på med det gaffer der. Så I kan da nå at gøre det nu. Den er for stor. Nå. Vi skal